Hej alle sammen, vi laver en til Squad Builder, som vi nåede jo. Og dette er som denne gang med et brasiliansk hold. Ikke brasiliansk liga, men brasilianske spillere altså. Jeg tror ikke, der er så mange fra den brasilianske liga. Diego Alves på mål. Spiller i Valencia, og det er en lille målmand, men han har nogle utrolige reaktioner, reflekser, og han er sjov at spille med, fordi han laver også nogle vilde redninger. Felipe Luis på venstre bak. Atletico Madrid. Der er ikke så meget at sige meget. Fint nok. Billig jo. Så har vi Felipe Santana. Han er virkelig hurtig. Som I kan se, 81 sprint speed. Det er de hurtige guldspillere. Det er den hurtige, jeg ved ikke, en af de hurtigste guldspillere i forsvaret. Og så har vi Dede the Beast, og han er jo lige så hurtig som Santana, og han er bare et beast. Det er han. Højre bak, Jonathan. Han er jo virkelig hurtig, som I kan se. Jeg ved ikke så meget om, for at være helt ærlig. Jeg ved, at han er fra Brasilien og spiller i Inter. Og han er hurtig. Han er virkelig hurtig. Ramirez, han er også hurtig. God til at drible. Ja, det er en god central midtbaner her, synes jeg. Hvis man skal have en. Spiller i Chelsea. Og jeg kan huske, at han lavede rigtig godt mål i semifinalen mod Barcelona, hvor han chippede den over Valdez i en kontra. Det var godt. Vi har Robinho fra Milan. Jeg kan huske, han var rigtig god i FIFA 12. Skød og 5-star skødet. Mine han var 5-star weekfoot. Det ved jeg ikke huske. Vi har så også Lucas. Der er en af de kommende bedste fodboldspillere i verden. Han flytter til Paris Saint-Germain til vinter. Ja. Ham der, Wellington Nemo. Det her, det er jo på en, der hedder Mathias' bror, men jeg havde ham også på min bror, da jeg lavede brasiliansk hold på et tidspunkt. Og der spiller han så CF, men som offensiv midt, der tror jeg altså, han er god. Han var virkelig god. Det kan jeg godt sige dig. Hans hår, det ligner lidt Fellaini-agtigt. Ja. Sådan en lille Fellaini ligner han. Så har jeg så også ham der Coutinho der fra Inter, hvis I ved, hvem han er. Han har også noget hår. De samme støvler og det hele. Så det er svært at finde rundt i, hvem der var hvem, fordi de var også små begge to. Så. Men her har vi Hulk. Jeg flyttede til Zenit St. Petersborg fra Porto. Spillede godt under OL, har jeg hørt. Og ja, god spiller. Oppe foran, der har vi Wellington fra Spartak Moskva. Han var fin nok i FIFA 12. Jeg synes godt nok ikke, han var så god, som mange sagde, han var. Men her i FIFA 13 er han godt nok blevet vild. Det må jeg sige. God spiller. Ja. Diego Alves, han har kostet 7.200. Som dyr målmand. Og så er der Jonathan Moreira, kan jeg så se, han hedder til efternavn. Han har kostet 1.200. Billig nok. Det, han er jo dyr. Han har kostet 9.000. Felipe Santana 7.000 han kostede 500 1000 for Felipe Luis. Hulk 38.750. Der skal ikke godt noget med prisen. 21.250 for Ramirez. Robinho 26.750. Også en dyr spiller. Wellington Nemo, som han kalder sig, 1.000 billigt, men god. Lucas Rodriguez M. Silva 8.300. Ikke småere kender vi ham bedre på.
Wellington 10.500. Klart at han er så dyr, og han er så god. Vi har en god bank også. Det er 6.200, og vi gik for Michel Fernandez Bastos fra Lyon. Ronaldinho har også 5.700, som I kan se, han bliver rigtig langsom jo. Men han er stadig god til at drible. Helton har kostet 1.700. Porto. Ronaldo har kostet 2.200, også en hurtig forsvar. Claudemir fra Superligaen har kostet 700. Leonardo Damião, han har kostet 950. Damião, jeg ved ikke helt, hvor den udtaler. Rafael da Silva hedder, står der jo på hans navn her, men han hedder Rafinha, har kostet 950. Så ja, det var jo sådan rimelig meget, hvad vi havde for denne her gang. Vi har jo nu lavet 2 i dag.